Fredericia der havde en god mulighed for det. Og stikke en kæp i hjulet hos Sønderjysk her tidligere på runden. Men endte altså som forventet er allerbedst. Nu mangler en Jai bagud på højre bak. Jeg havde ikke brug for ham til sidst. Han er i stedet med fremme i det angreb her. Kongstedt prikker den ud til Christensen. Og der er masser af grønklædte spiller ind i boksen. Jeg der! Der er flag i! Og det er nærmest ind i det lille felt, han står, der er flag i. Og alligevel overplacerer han ikke bare lidt, men meget. Nogle gange kunne man godt savne, at de bare går direkte mod kassen og forsøger at sætte deres forreste folk mere og mere i scene. Han altså også finde skarpheden. To målsluger i hver sin ende af banen. Det bliver nok det, der bliver afgørende i sidste ende. Skarpheden op foran med de to skydespidser. Fine kombinationer. Næste, det ligger Ladefod! Der kom skarpheden for Mikkel Ladefod, der bringer forløsning i Næstved. Dejlige, hurtige kombinationer af de grønklæde og stor, stor jubel ud mod tribunen, som kan juble efter en drømmestart på anden halvleg. Og det er selvfølgelig Mikkel Ladefod, der scorer for fjerde gang i sin nye klub. Han har spillet 5 mål i B-ligakampe for Næstved, og han har scoret 4. Mølvadegård kommer igennem. Dits forsøger ikke at nedlægge ham. Stadig Mølvadegård over for Fischer. Stadig Mølvadegård, men i sidenettet. Det var en chance af de helt, helt store til Markus Mølvadegård, som kunne bryde sin 93, som de jagter lige nu på 11 point. Og Næstved, der kommer op på 7 med en sejr. Og så skal Helsingør selvfølgelig også i aktion. Det er i morgen mod Vendsyssel. Og der sætter de selvfølgelig deres lid til Næstved, at Vendsyssel de kan gøre deres arbejde. Frem mod Jakobsen, der flikker den videre. Det her ligger Berak, nedfaldsbold. Åh, en kæmpe redning! En kæmpe, kæmpe redning! Hvor de allermest brug for det, Niklas Dannevang. Han har ikke holdt clean sheet.